Meget. Ja, det synes jeg også. Hov. Hvor mange andre formulerer? Den vil vi lige høre en gang mere. Til referat. Nej. Nu vil jeg forsøge at bruge hjælpemiddel. Teknisk hjælpemiddel. Jeg tror nok, der er nok til alle her til at få med. Jeg tror nok også lige. Woo! Yeah! Det var derfor, I skulle have knækbrød. Så ja, jeg kunne flytte mig lidt. Det er gode penge. Men